Har du nogensinde sagt den her sætning, for det har jeg godt nok mange gange. Jeg kan lære alle at undervise, men jeg kan ikke lære alle at være god til mennesker. Det har jeg sagt så mange gange, og jeg troede fuldt og fast på det i årevis, indtil jeg hørte en rigtig klog mand sige noget andet på et tidspunkt. Så hvis du er dygtig til at undervise, så er det jo fordi, at du har en masse skills inden for et eller andet. Det kan fx være, at du er dygtig til teknikken, eller at du er god til at bryde ting ned, eller ser små detaljer, og god til at give feedback, alle de her ting. Men hvis du er god til mennesker, det er faktisk også bare en masse skills. Fordi hvordan vil du beskrive en person, der for eksempel viser ekstrovert? Det er jo en person, der taler højt, der har et smil på, er meget imødekommende, der siger tingene, som de er, og har en god energi, når de taler. Det er pludselig mange objektive ting, der beskriver den subjektive ting. Så at være god til mennesker er lige så meget en række skills, som det er at være god til at undervise. Du er måske bare ikke så dygtig endnu til at lære en person at være god til mennesker, som du er til at være god til at undervise. Men det er noget, du faktisk godt kan hjælpe folk med at blive bedre til. Jeg er selv ekstremt introvert, og det får jeg tit at vide, det er løgn. Men det er noget, jeg har trænet mig selv til at være igennem min tid som boksejer. Så du kan faktisk også godt hjælpe mennesker til at blive bedre til mennesker. Prøv at finde de små ting og give dem en konkret opgave, og pludselig vil du se dem forbedre sig markant.